Hej alle sammen. I dag vil jeg lave den her blog. Den skal faktisk rigtig gå til min veninde Amanda, fordi hun har støttet mig gennem de her 3 blogs, og det er jeg rigtig taknemmelig for. Så den går til hende. Så tænker jeg nok, hvordan i alverden skal den kunne gå til hende, når hvad skal jeg lave, og hvordan skal jeg gøre det her? Jeg har faktisk lavet de her negle. Jeg synes, de er mega seje, og dem har Amanda faktisk lavet. Det var en af tingene, og så vil jeg sige tak til hende, fordi at hun er en rigtig god veninde, rigtig god veninde, og hun har støttet mig gennem alle de her ting, hun har sagt til mig, at hun vil altid være der for mig. Rigtig taknemmelig for. Hun er rigtig super sød og totalt sej, og hun er bare sådan virkelig ikke bedste veninder eller noget, men hun støtter mig virkelig bare gennem alt, så vi bruger noget tid for hinanden og sådan. Hun er bare super veninde. Jeg synes ikke, der er nogen grund til at skrive dårlige ting om den her kar, fordi at den her blog, den går ligesom til hende, og selvom vi ikke ser hinanden så tit, og vi har sådan få gange, så jeg hjælper hende altid med hendes problemer. Hun hjælper altid med mine problemer, det er rigtig glad for. Det er jeg rigtig glad for, og hun står virkelig af mine ting. Hun skriver altid til mig, hvis jeg er noget galt med nogle drenge eller noget. Så var sådan, ja, jeg vil bare gå. Den har sgu gå til hende, hun er så fantastisk. Ja, det var ret det. Den sidste ting, jeg vil sige til dig, Amanda, er, at jeg elsker dig rigtig højt, og det vil jeg faktisk altid gøre. Så den sidste ting. Hej.